Den optager. Er I klar? Ja. Mm. Det bliver sygt. Kan I se det hele? Mm. Ja, sådan der. Prøv igen. Thomas, det er fordi, den så fast derovre. Du skal bare skubbe noget mere. Jeg kunne godt lige have fat i Det bliver ordentligt sygt. det her. Det bliver rødt. Rykker godt til. Er I klar? Ja. Ja, pas på. Thomas, så faldt kun 2 ned. Jeg hader det her lort. Men Thomas, det er fordi, den så fast over i den der. Ja, der er sådan en... Nej, Thomas, pas på. Der er sådan noget, der tager i rørene og sådan noget. Du bliver nødt til at kravle helt op, hvis du kan. Ja, hvis jeg gør det, så ryger jeg ned. Okay, så lad det bare være. Jo. Vi gør det her lort her. 2 sekunder, snart så er den fri. Det fik kun mit hoved, altså. Nej. Thomas. Jeg vil lige have ramt mit hoved. Og så falder den altså ned. Så husk at filme dig på, når han gør det.